Yo boys and girls, velkommen til en ny video. I dag er det simpelthen en ny episode af Easy Smurf, nemlig med Fed Dennis og de andre. Er vi klar til det eller hvad? Jeg er i hvert fald fucking klar. Det her det er filmet for sidste gang. Vi fik filmet 3 games, men det her det bliver 2 games, altså Nuke og et game Overpass. Så det er sådan set egentlig part 2. I hvert fald hvis I lader flere af de her Easy Smurf og flere games med Fed Dennis, ikke, så smid et like for Fed Dennis. Det vil han sætte stor pris på. Og i hvert fald så vil jeg sige rigtig god jul til jer alle sammen. Jeg håber I har det fantastisk. Det har jeg i hvert fald, men jeg tænker bare, at vi skal starte den her video. Sådan der. Let's go, man. Drikker du også kakao? Det er bare... Team kakao. Jeg går en par A. Jeg går ramp. Der mod højre der nu. Ja, hvor sgu da ikke ske det. Du vil lige godt søge nu og rendere så film på mig. Han vil ikke miste ups, vel? Er vi en XD? Oh shit. Au, au. Det var meget direkte. Dennis, du er bare en tank. Ja, jeg skulle lige gøre. Kan vi lige få nogle koordinater? Nice. Hvor fanden er den? Han sad bare og kiggede ham der, what the fuck? Jeg kom bare kørende af stien, så sad jeg bare og kiggede på mig. Vi kan nok godt få dig et guld nu ved 2. Eller ej, silver 2 XD, Dennis. Jeg håber jeg. Hedder det her så Road to Global med Dennis? Ja. Det bliver sådan, det bliver vi nok på sådan 300 episoder eller noget. Ja. What the fuck, at han ikke dør på 2 skud? Han har 9 HP. Sådan, Brander. Fed Dennis kommer bagfra. Sådan, Dennis. Jeg giver Bayer, hvis vi taber den her kamp. Okay, det er i orden. Bayer til held, vi taber bare med vilje. Åh, okay. Oh, shit, lang. Hvad fuck sker der? Han ikke dænge. Minus 95, han skadet. Han skadet 5-1, hvad fanden det for pis? Wow, så fokuserer han på mig. Ja, ham der, jeg skulle lige sige, han. Hvad fuck er det her for noget? Så lige for de bare. Det er nok silver lige nu. Bela deres. Rampen, tror jeg. De tager, come on. Tak, Dan. Brandon fire, man. Det er pakker, der er. Professorne. Jeg ved virkelig ikke, hvad de laver, man. LOL, what the fuck? Jeg ser ikke, der er ikke engang i hovedet. Vi håndter også bare efter de kills der lige nu. Vi bliver i spawn, så render du ud af Acer. Ja. Okay, ja, alle bliver i spawn, og så skal Dennis klare den. Ja, efter det, så gør du lasten. Kan vi så skyde Max, så han kan... Hvis lige han rækker på løn, der går ind, ikke? Kan vi så skyde Max? Jeg går først. Hvorfor? Ja, fordi så kan du stadig komme med. Nej, vi er. Jeg går bare med som spectator af knife, ikke? Og så løber jeg bare tilbage, når det er. Jeg knifer, jeg nakker ikke nogen, jeg følger bare Dennis. Okay, det er meget. Han er vores kameramand. Ja, jeg er kameramand, så spekterer ham. Ja! Lol, fik jeg engang en pack? Ja! Kommer her. Vent, bare der. Åh, du er midt. Åh, nu er vi nu. Dennis, han kører. Brandon ligger øverst med 19 kills, hva? Og tid til at gå bananas. Om banana. Ja, banana. Me like banana in us. Banana. Banana you like, I go B. Det bliver næsten for farligt, hvis vi skal holde B. Nå, skal jeg gå A så? A langt. Na, me go C, jeg kan se dreng. Så gør jeg A langt. Der kommer en del A, tror jeg. Oh no. Jeg kan ikke ramme, jeg er dårlig. Det er A lang en. Jeg kigger på Fed Dennis, kan han gøre det? Han løber bag Nicky. Han løber op ad trapperne. Det er utroligt, trapperne ikke brænder sammen. Så fed han er. At han vælger at skyde dig i stedet for. Du har gjort skjold, men det er også nemmere at ramme dit hoved, kan man sige. LOL, double kill, nemt. Hvis Thomas er med, så var det easy kill. Nemt, var det der et? Nå, det var det. Brenda, hun skal tage et gate, eller tage et kill, hva'? Har du allerede spist, Lassen? Nej, det var bare have lidt. Det var min far, han lå bare det hot dogs. Wait, jeg har hot dogs. Jeg vil godt have tært, men det er ikke fejl nu.
Bare en herude ved vandet. Lige hernede fod, Dennis. Til højre fod, Dennis. Unlucky. Allerede 7 kills. Hvad skal jeg gøre for at gøre for jer? Et op midt! En midt. Seriøst, men... Hvad kan bare gøre, du smadrer bordet? Det er mig. For helvede, Dennis. Du fik mig lige dræbt. Så sidder jeg bare og kigger på Dennis, så kommer der en fra siden af. Sådan, Dennis, mand. Hold kæft, du er god. Hvor mange penge, Dennis. Han sparer seriøst. Han kører også, prøv at se, han kører kun pistol, mand. Ja. Bare lige finde på noget efter basen. Et HP, mand. Fuck! Han er slidt dernede i vand, 50. Sådan, Lassen. Sidste er nede monster. Nej, han er kort. Han er fandme kort. Og slap der lige af. Nu skal I se ninja skills. En longer. Longer? Hold til AK, til mig. What the fuck? Hvem fuck var det der? Der er lige en big hotdog. Banana. Nej. Hvad sker der? Oh my god. Du kan jo ikke engang ramme der med aimbot. Jeg ramte ham jo. Hvor fuck dør han ikke? Hold kæft, det er et lortespil. Bøs. Sådan, Dennis. Men for helvede, jeg hører klart helt alene. Sådan fucking a wanker, mand. Det er din bøsserøv. For helvede, mand. 25 HP. Kom så, Larry. Vis os, hvad du kan. Kom så, Larry. Jamen, synes jeg til dig over sådan noget der. Jamen, du kan ikke engang ramme en. Sådan, mand. Jeg tror snart, min mus går i stykker. Jeg er så sådan noget tisse igen. Skal du tisse igen? Ja. Hold da kæft, mand. Du tisser mange gange på en dag. Har du set efter, om der er noget i vejen med din blære, eller? Nej. Det er kun 40 mand, der er bag med dig. Jeg ved det godt. Åh, jeg skal virkelig tisse meget. Hvor mange gange tisser du om dagen? Det ved jeg ikke, det er mange gange. Du kan sgu da ikke være med til at lage. Du løber frem og tilbage. Så må vi sætte din PC op på Max' toilet. Clear the area! Åh, oh, rip. Du går den. Nej, han når den ikke. Det er sidst unlucky. Ej, jeg overvejer, at tage den plads, der står lige her. Hvad siger du? Jeg overvejer at tage den plads, der står lige her. Ej, gør det. Og så skal bare høre det i baggrunden tis. Men jeg har en af mine venner, der gør det meget. Max, så hop lige ned i... Pisser han bare i flaske, eller hvad? Ja, han havde engang sådan 6 liter til at tage sådan en pisse. Ej, det er jo klamt. Hvad siger du? Jeg har sådan en spiller. Ja. Sådan, mand. Oh, damn. Kan få alt. Kom så, Nicky. Du får en øl, hvis du vinder. Kom i år. Hold lucky. Sådan fed Dennis, mand. Så fandme spray and pray. Hvad fuck laver en i spawnen endnu? Jeg sidder seriøst bare camper, de gør. Hold kæft, nogle bøsser. Nej, det er fedt. Jeg planter ham. Ja, så fedt. Gud, min pig, den. Åh, en der er bare. Åh, men der er en til nede i vand. En til vand. Jeg synes dårligt. Fuck er vand. Ja, der. Water. Bare hold den så godt du kan. Jeg kommer ind hernede. Hvor vil du holde timing? Jeg er skudt ind til lærer. Sådan, Nicky. Tag flasken. Nå, du skulle Det skal jeg jo drikke og se. Bare løb ud. Vi kan sagtens klare det uden dig. Hold det. Man ved bare, det er fake, han har bare givet op på. Han er gået i panik. Ej! Han har safe lige godt. Kører vi i dag en connector. Hvad fuck, der var en side? Ja, kom der en til. Dennis, eller... Kevin?
Bare skyd de fede svin ned. Kom nu, skyd! Ej. Hvad laver du? Hvad laver du? Hvad laver du? Hallo Dennis, hvad er det, du laver? Donate og sådan noget. Jeg har ikke glemt, jeg har ikke taget det. Hallo, undskyld, Mads. Den sidste, han er bag os. Short. Wow, what? Så der kan jeg ikke lade på. Okay, der var ingen, der gik lang ind, eller? Han er nede. Okay, René. Den er wallhack. Fuck, det er godt en dårlig. Jamen, hvad fuck laver du, din mongol? Det er jo ikke flere vinder. Du er for ham. Jeg bliver smidt ud næste gang, fordi du står det dummeste sted af i fucking land. Jo, jeg synes bare, du er helt foran dig, der. Rare. Det var bare noget, du er. Hold kæft, du er. Det er sidst unlucky. Ej, du skal også være sød ved ham. Du bare lade være med at skyde. Okay. Ned med dem, mand. Nemt. Det er så nemt, det her spil, det er en. Jeg burde være... Åh, for helvede. Nej. Hvad så? Så får jeg en fucking UMP, jeg prøvede på at få den der AK Redline der. Der er en toilet. En. En short V. Sitting on toilet. Sitting on toilet. Kan du ikke den sang, Brenda? Yeah. Kom med den, bare syng. Det er faktisk mig, der sidder der. Så ser vi fede, Dennis. En lang. Hvad er så fede, Dennis, mand? Hvor der været lige nu. Sådan, GG. Hvad, kom du op i rang, Dennis? Næh. Nee. Hold da kæft, jeg kom i level 9. Hold da kæft, prøv at se, hvad jeg fik. Oi, hold da kæft. Jeg kom i guld nu, hvad? Jeg kom i guld nu, hvad 3. Sådan, mand. Jeg kom i mastergang. Sådan, jeg kom i silver 3, mand. Yes, jeg håber, I nød videoen. I hvert fald, hvis I lader flere EasySmith games med lillebror eller med fed Dennis eller nogle af de andre, så vil jeg sætte stor, stor pris på, hvis I smed et like, smed en kommentar og selvfølgelig subscribe til mig, hvis I ikke allerede gør det. Og så vil jeg sige tusind, tusind tak for den her gang. Vi ses i næste video, ikke? Og boom!